Jeg vil ikke snakke. Kuno og Victor med Botox og silikone. I er fra udlandet. Ja. Hvad er det med Botox og silikone? Kim Larsen. Det er Kim Larsens kendte sange. Det er en sang på det? Ja. Ja, det. Det kan godt være, at du har begyndt at undersøge. Ja. Eller synes, at... Hvad synes du om det, jo? Jeg synes, det er lidt forfærdeligt, at man mener, at nogle mørkhudede, når de tager silikon på, og de også vil gå i sauna, så ser de meget skræmmende ud. Okay. Ja. Ja. Fordi de så bliver helt glinsende og spændt ud i huden, eller hvad? Ja. Mhm. Ja. Så skal jeg lige lægge det kamera her. Der er den. For du har simpelthen dine steder, hvor du lægger det her. Ja. Okay. Ja. Ja, nu har du også stået lidt. Vi skal på kanetur, også væk fra Berlin. Vi er på denne tur. Jeg vil gøre alt for Adam Clausen eller de andre. Vent på mig, stol på mig. For hvis vi ikke spiller Super Smash Bros, så griber vi en Xbox. Vent på mig. Hvad sagde du, kittefugl? For hvis vi snubler hen ad vejen. Da kirkegulvet frøs sammen, hun sagde ja, og han sagde et jordæren. Og så var det